Jack, første kamp i 2023, træningskamp her mod Næstved. En 2-1 sejr. Hvad tænker du om præstationen og de første minutter, du så fra drengene i år? Men det er først og fremmest dejligt at komme i gang igen. Det tror vi alle synes. Og så synes jeg egentlig, at det er egentlig fint at spille mod hold som Næstved til at starte med, fordi at det gør lidt, at vi kommer op i tempo direkte. Man så de første 20 minutter, der havde vi rimelig svært ved at hænge med i tempoet derinde. Men så synes jeg egentlig, at vi spiller os ganske fint op, og selvom Næstved har ganske meget bold, så har de ikke så store chancer. Tværtimod, så skaber vi nogle rigtig fine chancer, og på den måde, så synes jeg egentlig også, at vi vinder fortjent kampen. Du skifter lidt i løbet af kampen for at se nogle nye spillere an. Der er kommet nye spillere til, og vi har mistet nogle spillere i det her transfervindue. Hvordan synes du, det ser ud, og er du tilfreds med det, vi har fået ind, og det, du har set i dag? Nå, men jeg synes, vi holder den plan, som vi ligesom har lagt. Det er, at vi får nogle spillere ind med noget potentiale, og det kan vi se, at der er masser af gode ting. Men der er også meget, vi selvfølgelig skal arbejde med stadig, altså både individuelt og som hold. Så det får vi bare at gøre. Nu venter der en træningskamp i næste weekend mod Trelleborg fra Sverige. Hvad skal der arbejdes specifikt på frem mod den kamp i forhold til i dag? Nå, men det er lidt af det samme, som vi arbejder med her. Nu får vi forhåbentlig flere træninger til lige at stemme flere ting af, så vi alle sammen har den samme idé om, hvad der skal ske i hver situation. Så det gælder jo om hele tiden at skabe det samme bedre for hver spiller derinde, så der ikke er tvivl om, hvad de skal gøre. Og det skal vi arbejde med.